Hvad så, Horsens? Er vi klar i aften? Lokalopgør 18:45 mod Fredericia. Det er nu, det gælder. Du kan vinde en iPad Mini på stadion fra Nybolig Horsens ejendomskontor. Og efter kampen, så kan du fortsætte festen hos Crazy Daisy, Hækkenfeld, Zweig Rose Bierbar, hvor du kan få en genstand på din billet eller dit sæsonkort. Kom så, Horsens. Det er nu, det gælder. Og du kan sagtens slå Melodi Grand Prix bagefter.